I over 75 år har Matas stået bag dig, når du har stået foran spejlet. Når du har følt dig selvsikker og stærk. Men også når livet har været skrøbeligt. Vi er med dig på dine rejser, dine daglige rutiner og de helt store øjeblikke. Fra at være et barn i maven, på armen, i hånden og til at stå på egen ben. Med et langt liv fyldt med fantastiske fejl, der skal fejles, kroppe, der skal krammes og mennesker, der skal elskes. Når kroppen vokser, gror og strækker sig over mange år, alt imens tidens trends og idealer, de kommer og går. Vi er vilde med mærker, former, farver og striber, selvfølgelig. For uanset hvem du er, så er der plads lige her. Plads til at springe ud i noget nyt, eller være helt nede på jorden. Matas fylder 75 år, og mens spejlbilledet langsomt ændrer sig, har vi altid plads til dig.